FIFA har været ude i 24 timer cirka. Ja, lidt over 24 timer, når vi optager det her. Og lad os lige kigge på, hvad vi har pakket. Desværre er der ikke nogen pakkeåbningsvideo lige nu. Editor, han har nogle problemer lige nu med at downloade botten. Jeg håber, han fikser det. Ellers så ser vi på det. Men gutters, derfor så kan vi stadig godt lave nogle fine videoer. Så laver vi bare nogle drakkevideoer. Det er jo stille og roligt, ikke? Vi kigger på det. Hvad har vi pakket? Hvad er det bedste, vi har pakket? Det spørgsmål har vi jo fået hele dagen. Og vi er på webappen, så vi ikke waster de 10 timer. Skal vi se på det? Hvad er det bedste, vi har pakket? Jeg har jo, altså prøv at se nu. Ikke, det er også lige status, hvor meget jeg har. Ikke? Du ved, jeg har 500.000 coins, der bare ligger. Det er jo forholdsvis meget jo. Og jeg har jo købt mit hold jo. Du ved, holdet. Og mit hold her koster med Hakimi inde. Hakimi her og Hazard og så videre. Men de koster over 100.000 og så videre. Holdet koster lige nu over 500.000. Ikke? Så det er rigtig, rigtig lækkert. Jeg skal købe min Icon næste gang. Jeg skal købe Icon. Jeg køber Puskas, når jeg har råd. Og hvis jeg solgte alle spillere nu, så ville jeg have råd, fordi jeg har masser spillere i spillet. Jeg har så mange consumer boards. Altså 4.000 consumer boards, ikke? Altså kæmpe chemistry, kæmpe positioning. Der er så meget, der kan sælge det her. Så mange spillere, der kan sælge. Du fatter det slet ikke. Men lad os lige se, det video handler om. Det handler om, hvem er de bedste spillere, jeg har pakket. Godt. Minus har købt Kabuto, har jeg, eller Kanisu har købt Kabuto, han sælger senere. Nu kigger vi på det. Lewandowski, det er jo fint. Kane, sælger godt nok ikke så meget, men det er okay. Ederson, Manchester målmand. Og så Alisson, Liverpools målmand. Sergio Ramos, Suarez, Lukaku, Sterling, Haaland. Haaland bliver spændende at se, hvor meget han kommer til at koste. Kigger lige nu, så er det 100.000, men når spillet kommer ud, husk nu, at alle de her spillere kommer til at stige, når FIFA kommer ud lige om lidt. Så det er fuldstændig vanvittigt, ikke? Aguero, mistet meget pace, men det er, hvad det er. Det er stadig en walkout. Immobile, ikke dårligt. Trent har vi pakket. Desværre har Trent også lavet pace. Handanovic har pakket 3 gange, så det er heller ikke dårligt. Hummels, og så ham med Castells, det ham giver ikke rigtig fuck for. Vardy, og så måske min bedste pack indtil videre. Det er min bedste pack. Lodente her, som sælger lige nu, er okay, den er faldet lidt. Det ligner, den er 130 lige nu. Men det går lidt op og ned. Lodente, prøv at se hans pace, der ved, ikke? Altså 88, 80 shot, 81 bar, 2 for dem. Det er næsten hul i gang, ikke? Så ja, det er min bedste packs. Det er min bedste packs, gutters. Så ikke noget helt sygt. Vi har packet 100.000, ikke? Lewandowski, Kane og så videre. Ederson, Alisson, Ramos, Suarez, Lukaku, Sterling, Haaland og så videre. Og vi har klubben fuld af lækkerhed, ikke? Så lige nu der har jeg for 500.000 oppe i lækkerheden. 500.000 kroner her. Vi holder godt til 500.000. Og i klubben har jeg, altså, hvis vi sætter det hele, jamen så har jeg nok 200 coins nu. Og også mere end det, fordi der er nogle af de spillere, som kommer til at sælge for rigtig, rigtig, rigtig meget. En lille kort video, hvor jeg lige viste, hvad det bedste var med pakken. Vi fortsætter med FIFA streams. I dag har vi streamet, næsten 8 timer. Det er okay. Vi kommer til at streame i aften. Vi tager det stille og roligt. Skal det ikke brænde ud? FIFA kommer fuldt ud om den 27. Og så i morgen, så kommer der 100.000 points mere på kontoen. Vi ses på gælden, brothers. FIFA 22 er sindssygt lækkert. Jeg skal nok lave en video om, hvad jeg synes om spillet, og hvorfor osv. Hey, FIFA 22. Kæmpe lækkerhed. Hey.